Tak til kulturministeren, som har lovet at blive, hvis der skulle være spørgsmål. Og så er der et par mikrofonholdere, som kommer rundt. Er det ikke fantastisk med en minister, som kommer og siger tak til bibliotekerne? Fordi at de har stillet sig i spidsen af kulturministerens kampagne Danmark Læser. Det synes jeg, at det kan godt give mig lidt kuldegysninger. Kulturminister. Hvem vil åbne ballet? Ja, der var en, der var hurtigere end mig, kan jeg se. Ja, mange tak. Jeg hedder Ejner Lydruk, kommer fra Tårnby Kommune. Jeg vil godt sige mange tak til kulturministeren for en meget flot tale, og det giver os mod på at gå hjem og fortsætte et godt arbejde for kulturen. Når så du nævner Walter Cronkite, så er det jo rigtig godt set. Så kommer mit spørgsmål. Og det er jo, at når man ude i en kommune laver et stort stykke kulturarbejde, og man så har blandt andet ens biograf som et kulturelt kraftcenter, så er det jo, at vi undrer os, at vi i hvert fald 8 kommuner, som er blevet ramt af en ny filmlov, som betyder, at man kun kan støtte aktiviteter i biografen med op til 500.000 kroner. Vi ved godt, at der var et spørgsmål omkring EU's konkurrenceregler, men spørgsmålet er jo, om det er konkurrencen, der går forud, eller om det er kulturen. Kulturen som et produkt. Det betyder jo også, jeg kan jo se, vi mangler den endelige bekendtgørelse. Det betyder også, at vi sidder nu og skal i gang med nogle budgetforhandlinger, og jeg synes jo, det er meget, meget ærgerligt, ud fra de fine ord, du sagde, hvis det så går ud over en masse kulturtilbud, hvor man også ude i kommunerne kan lave et stykke fornuftigt kulturarbejde. Så jeg synes, det var lidt ærgerligt, at man lagde sig så fladt ned omkring den nye filmlov, som gør, at man må til at skære aktiviteter ned, kulturtilbud, som vi i allerhøjeste grad mangler i denne tid til vores borgere. Tak for ordet. Men det er bare heller ikke rigtigt, det du siger. Sagen er helt enkel. Men det kan godt være, at det ikke er så enkelt alligevel. Nu prøver jeg at gøre mig umage. Det er når Tårnby, biografen i Tårnby Kommune viser Far til Fire. Den aktivitet er fuldstændig magen til den aktivitet Imperial Bio viser, eller gør, når de laver, lige viser Far til Fire. Det er kun den aktivitet, der ikke må støttes med mere end 500.000 om året. I gennemsnit hen over 3 år. Altså gennemsnitlig 1,5 million i løbet af 3 år. For kun den aktivitet, alle de andre aktiviteter, som man laver i den biograf i Tårnby, hvor man tager 10. klasse ind og lærer dem noget om filmkundskab, eller man har en børneforeningsbiograf eller en pensionistforeningsbiograf, det er kultur. Det må man støtte med alle de penge, man vil. Så det er kun, når I viser det samme som Imperial eller tilsvarende. Ja, skynd dig inden at give et spørgsmål igen. Nej, men det vil sige, at så kan man, når man viser Far til Fire, støtte med op til de der 1,5 million over de 3 år. Ja. Godt, tak for svaret. Og jeg vil sige, at jeg har haft alle borgmestrene i de 8 kommuner på besøg inde i Kulturministeriet. Så derfor skulle alle være fuldstændig rolige. Men det er, og jeg skal sørge for, den bekendtgørelse, den kommer hurtigere fra bordet. Og det kan måske synes som, at det ligger lidt ved siden af, hvad Biblioteksforeningen skal beskæftige sig. Men det gør det ikke, fordi ude i Tårnby, der hænger biografen jo sammen med biblioteket. Så det er jo ganske naturligt, at det også er her, man rejser. Det er spørgsmål. Og det gør det også i andre, ja, nogle af de andre kommuner. Det gør det. Vi har også drøftet det med kulturudvalget i Tårnby. Hvem er den næste på talerlisten? Altså ellers kan jeg se, at vores afgående formand, han vil have mikrofonen, så jeg vil opfordre jer. Nå. Nej, det er jo det. Tusind tak, Marianne Hjelved, for en strålende tale. Vi havde Bertel Haarder i går, som udtrykte følgende. Han sagde, tvivlens nådegave eller retten til at blive klogere.
Jeg kan godt lide, altså, når man reflekterer over, at jeg var imod, eller jeg var ikke glad for, og så har jeg fået en erkendelse af, at man alligevel synes efter oplevelser, at det var vejen frem. Og det gælder de ting, du har oplevet. Det gælder såvel bøger som DDB. Du undlod så høfligt at oversætte DDB. Men jeg kan godt lide ordet Danmark læser, og jeg kan godt lide, at DDB, hvis det nu stod for Danmarks Digitale Bibliotek. Men det ved vi jo begge to, at det ikke gør. Men det kan man jo håbe, at det kommer til. Men hvorfor har du lagt et strålende spor i at få kommunerne til at interessere sig for litteratur i Danmark læser? Og jeg er helt overbevist om, at der kommer noget rigtig frugtbart ud af det, også på tværs af både biblioteker og andre institutioner. Og jeg er helt enig med dig i, at folkeskoleloven åbner en mulighed for partnerskaber, som man ikke har set før. Så tusind tak for Danmark Læser og for din måde at være bibliotekernes kulturminister på. Jeg kan godt se, at nogle af jer har bestilt togbilletter og lignende, så skal vi sige tak til Marianne Jelved. Ja. Og tak endnu en gang. Og god kamp.